Hej, jeg har lige været på besøg hos min bedste og drikke kaffe. Det er min farmor, hun er 86 år gammel. Og hun er simpelthen så varm og så humoristisk og rimelig uartig af en kvinde på 86. Og det er så skønt at være sammen med hende. Og i dag, da jeg var oppe og drikke kaffe hos hende, så havde jeg de her bukser på. Nu viser jeg dem lige. Det er sådan nogle Berber-bukser, som er rimelig store og med ret meget stof i. Og hun snakker ret meget om de bukser. Hun har altid haft en mening om det tøj, jeg havde på, og de støvler og de sko, jeg havde på. Især hvis det var lidt utræret, så synes hun, det var helt fantastisk at få lov at komme med bemærkninger om det. Og så, da jeg skal til at gå, så siger hun, jeg kan simpelthen ikke forstå, at du tør at være alene i de bukser. Og det er simpelthen så fantastisk fedt, at hun i en alder af 86 er så uartig, og hun har totalt meget glimt i øjet, når hun siger det. Og da jeg så siger til hende, det er jeg heller ikke altid, så er vi fuldstændig flade grin, og så når vi simpelthen hinanden på tværs af generationer, og nyder hinandens humor og hinandens frækhed og hinandens kvindelighed. Og det var egentlig det, jeg ville dele med dig, at vi kvinder kan bruge hinanden til så meget, uanset alder og uanset social status og uanset alt muligt andet, hvis vi bare tør, og hvis vi har lyst. Så brug din weekend på at nyde dig selv og være sammen med dine veninder. Det var bare det, jeg ville sige. Ha' en god weekend. Hej.